For the win! Hvem er fyrkeri? Wow, hvad sker der, mand? Det er når ja, det eksploderer! Nå, det var når din super pickaxe går over, eller hvad? Hvad sker der? Drenge, prøv at overveje, når vi virkelig kommer i gang, ikke? Og så er alt det der sten, ikke? Det skal laves til træ. Wow! Fandme ikke på mit værelse. Så laver jeg det for dig. Hej. Du skal ikke bestemme, hvad der er på mit værelse. Nej, okay. Sofus, optager du? Ja. Hvorfor er det, du ikke lytter til mig? Jamen, det er bare fordi, det er pisse sjovt, det her. Er det sjovt at høre på mig? Det har det aldrig været. Og Søren, du så dig selv med det der fyrværkeri. Det skal jeg vise ham senere. Men ikke på YouTube. Hvor mange tror du, der kigger på YouTube? Sofus? Nej. Seriøst. Mor, Sofus lægger alt på YouTube. Ralle, kig på mig! Ja. Hvor mange tror du, der ser den lille lortevideo? Altså, hvis jeg lægger der... Gør nok. Hvis jeg lægger noget på, skal jeg så lave det privacy, eller hvad? Så jeg bare kan sætte Yes, link rundt. please. Yes, please. Ej, gæk for mig. Ja. Hey, jeg er pænere nu, boys. Hvad siger du? Ej, hvor er du grim. Han render rundt med hegn. Ja. Den stige. Stig. Hold kæft. Så Det er ikke for kønt, det hus, sådan er ved, det værelse, sådan er ved at det bygge. ligner så du store runde, du ved sådan, hvad hedder det? Sådan. Hvad fanden laver I inde på mit værelse? Du skal se, Vi døber- Rasmus han vi har døber stige rundt. på nakken. Hvad? Så der hegn, der sidder fast i ham. Ja, flot. Hvordan har du fået det? Så nu har jeg sten på hovedet. Hvordan har jeg fået det? Nu har jeg sten Det på vil hovedet. jeg... Se, Søren, jeg afslører dit voice crack. Hvordan Ja, du skal ikke bare tale udenom, jeg har opdaget dig. What? sætter man... Hvad Er er det der? fucking Thors hammer? Hvad er der? Giv mig Thors hammer. Hvad? Jeg har ikke så sommer. Hvad snakker du om? Giv mig Thors hammer. Hvad snakker han om? Giv mig Thors hammer. Hallo, hvordan sætter man noget på hovedet? Bare slash Skråstreg hat. hat. Men det du Men har i hånden. Det du har i hånden. Nogen ting kan den ikke. Okay, nu har du en torch på ryggen. Men der røg 32 torches på det. Ja, eller? bare gå ind og tryk E, så kan du se det der på ligesom en hjelm eller sådan noget der. Hvorfor skriver du okay? Der var en, der skulle skifte sin texture pack. Og så tænkte jeg, nu vil jeg lige være nederen. Og nu har han blot på ryggen. Du ligner sådan en sød lille Hvem er det, der har husalf. gravet et eller andet her? Fabulous! Philip Super DK, han... Hvad er der Philip her? Super DK vil gerne TP til mig. Jeg gør det lige i spawn. Ej, du gør... tak. Jeg troede lige, du skulle til at TP en eller anden... Okay, det viser sig bare, at han er sådan mega døb, som ikke har en skid. Det fuck, Rasmus. Jeg har fundet et hul. Okay. Ups, jeg kom til at mure mig selv ind. Jeg skal lige TP til dig, Sofus. Hvorfor tør du ikke bare... Hey, kan du ikke... Der er jo slash Nej, F for nu. mit hjem, det var sat ind i et hul. Kan du ikke bare, hvad hedder det, tryk F home Ja, lige her, lige på den her blok? Og så Nej, klik den Philip Super DK. Hvad er det, han ikke fatter? her, tryk nu her, sødvand. Lav F home lige her. Dude, jeg har ikke penge nok. Kan du ikke engang lave F home? Nej, det koster $30. Gør det? Ja. Hvor sælger man cobblestone? Jeg har 7. det der var for at gøre grin med Sofus. Hvor er det, man sætter cobblestone? Jeg har 9 stacks. Det ved jeg ikke. Bare lave det til almindelig sten. Og så kan vi lave det alt sammen til bricks. Og så kan man sælge det, eller hvad? Jeg ved ikke engang, om man kan sælge. Kan man det? Hvor er shopman? Jeg sætter lige home.